Ladies and gentlemen, mina damer och herrar, mina damer och herrar, Gedvers Höljim i Shurayim. Idag är en helt särlig dag. Det är så att vi avhåller Österbro Kammermusikfestival. Mitt namn är Victor Vannes, jag är formann för koncertföreningen herude på Österbro i København. Och det är en stor glädje för oss att kunna presentera en hel festival för er därude i cyberspace och våra radiolyttare. Det är så att coronan har ju ramt oss allesammen med lockdown. Vi har inte haft möjlighet för att spille sammen. Vi har inte kunnat mötas som vi plejer. Och därför var det extra viktigt för oss att hålla fast i den här festival. Och som ni måske kan höra så är det en fullständigt tom sal jag talar ut i. Vi har några musiker här bakvid. Och vi har musikerna, vi har folk för radio och videostreaming. Så det är en stor aktivitet, men vi manglar er. Och jag vet att de sidorna är ute och lyssnar med. Och det syns vi är fantastiskt. Och hvis ni vill interagera med oss, det kan ni ju inte nu, för ni sitter ju inte här i salen. Men hvis ni vill interagera så är det möjlighet för att lave något chat på vår Facebook-sida på Österbro Koncertforenings hemsida. Men som sagt, det är en stor glädje för oss att kunna presentera 5 konserter. Och det är så att vi har fått gäster från Esbjerg Ensemble. Vi har också Katrine Gislinge som klaversolist i Måneskinssonaten. Vi har ett festivalorkester. Vi har Dahlias String Trio och vi har också Messian Quartet Copenhagen. Så vi hoppas vi har kunnat sammansätta ett riktigt sjovt program. Programmet drejer sig om med musik från Wien. Der är många komponister. Walter Rabel, måske den mest okända. Beethoven, Mahler, Bruckner. Vi har Bent Sørensen som vores danske representant, Penderecki. Så vi glæder os rigtig meget til at spille for jer, og stort tak til alle, som har kunnet muliggøre den her streaming her. Vi er selv meget spændt, og vi er meget glade for at få lov til at spille for alle jer derude. Tak. Med Mahler. Og det her, vi starter i år, ikke med hans 4. symfoni som sidst, men med hans klaverkvartet i A-mol. Der findes kun én færdiggjort sats. En sats, han skrev som 16-årig, da han var elev på konservatoriet i Wien. Der er dog intet elevagtigt over satsen, men med et afsæt i det Brahms schumannske tonesprog, der peger værket fremad mod Mahlers egen senromantiske stil, som vi så hører senere i hans symfonier. I dag der skal vi høre klaverkvartetten for første gang med klarinet. Bratschen den er skiftet ud, og vi får en ny klanglig dimension. Og i vores ensemble der kan vi glæde os til at spille det her lille mesterværk for jer.
Det var et ungdomsværk af Mahler, som vi jo som sagt startede festivalen med sidste år. Et meget, meget tidligt værk, og det er kun første sats af en kvartet, som han skrev lidt videre på, men ikke fuldførte. Han ville i gang med de store symfonier. Vi skal i gang med et andet ungdomsværk, og det er nemlig Walter Rabel. Det er et værk, som vi er virkelig glade for at have opdaget. For lidt under et år siden, så vidste vi ikke, det eksisterede. Vi har selvfølgelig spillet Messiaens kvartet, og Hindemith skrev få år før Messiaen en kvartet med samme besætning. Men den her unge østriger fra Wien, Walter Rabel, han har altså skrevet den her kvartet 40 år før både Hindemith og Messiaen skrev deres kvartetter. Og det er et fantastisk værk. Det er måske ikke lige så fremadskuende, som man kan mærke, Mahler er, men det er noget, der tager inspiration fra Tchaikovsky og fra Dvorak, og især fra Brahms. Og man kan kalde det en meget moden scenromantik, som er i sin lige parat til at plukke. Det er et virkelig dejligt stykke musik. Rabel, han præsenterede det til en konkurrence for Brahms. Det var Brahms, der havde lavet den her konkurrence, og Brahms var så vild med det her stykke, og spåede, at der ville komme en stor karriere for Rabel her. Det gjorde der ikke. Han stoppede med at komponere og begyndte at undervise i sang og klaver og dirigere. Men vi har heldigvis den her kvartet, som vi glæder os utrolig meget til at spille for jer. Thank you.
Thank you.
Thank you.